Hej med dig. Flere har spurgt, om jeg lige vil lave en lille gennemgang af, hvordan du kan arbejde med mit år 2024. Jeg vil anbefale dig at være med på Boosted, for der har jeg lige en lille stund, hvor jeg gennemgår hver dag, hvad jeg gør. Og så kan du jo blive inspireret derfra, og så kan du gøre, hvad du vil gøre. Fordi jeg er mig, og du er dig, og nogle gange kan vi inspirere hinanden, og andre gange så tænker man, og det hun sagde, det gjorde, at jeg tænkte, at jeg skulle i hvert fald gøre det eller det eller det, eller jeg fik øje på, at jeg kunne gå den vej, eller god idé med det, som vil jeg også gøre i dag. Alt er muligt. Det, der er med den her bog, det er, at det er en kalenderbog, det er en dagbog, det er en selvudviklingsbog, og så den bare ligger. Den er lavet i hardcover, sådan at den er eksklusiv. Der er noget lækkert i, at det er en rigtig bog. At det ikke er et hæfte, eller at den ikke er blød, eller den ikke er spiralryg. Det er alt andet end en Mailand-kalender. Hvilket også betyder, at den selvfølgelig fylder. Den er lavet sådan, at den kan ligge i din taske. Den er lavet sådan, den har et cover af sådan et gummi, så hvis du får fedtede fingre på, så kan du tørre dem af igen. Men den fylder i dit liv, og det er meningen. Farven fylder også, og det er meningen, fordi du skal fylde. Det er meningen. Så vi skal ikke have en lille blød spiralkalender. Vi skal have en bog om mit år 2024. Og i talende stund her, der er i gang 2. januar, hvor at du kan udfylde dagen, som du har lyst, og du kan bruge den som en kalender. Du kan også bruge de her sider i dagen som en form for dagbog. Jeg gør lidt begge dele. Jeg skriver de aftaler, jeg har ind her, og så skriver jeg sådan, hvad jeg synes, der var dagens største mulighed. Fordi jeg ser efter muligheder. Jeg ser efter muligheder. Jeg er ikke særlig måleorienteret i 2024, faktisk. Men jeg ser efter muligheder, der ligger der til hende, jeg længes efter at være. Så, nu vil jeg bare lige tage dig med. Du starter med ligesom at committe dig til de her 366 dage, der er i 2024. Og underskriver det, så har jeg et lille forord til dig, hvor jeg beskriver, hvordan tingene er sat op, og hvorfor tingene har, eller sidernes udtryk har ændret sig lidt. Og det er fordi rigtig mange, der har spurgt på femininitet, og rigtig mange, der har spurgt på, hvordan I arbejder med den her lejende let og kærlig energi, og hvordan I ved, at livet det hele tiden bliver større, bedre og kærligere. Det skriver jeg lidt om her. Så er der en registrering her, hvor du kan sige, at de livsområder, du har i dag, i hvert fald dem, jeg har nævnt, du har andre, men det er sådan de mest gængse. Hvor er du henne nu? Hvor vil du gerne være? Jeg har udfyldt min, kan du se, når året slutter. Så det er ligesom dit manifest, bare lavet i en tegning. En masse ord. Så går vi ind i januar. Her er der en januar-oversigt. Den skal jeg have kigget på i dag, for jeg vil gerne også sådan åbne. Så åbner jeg op på januar, så kommer jeg til at sætte nogle små post-its i, så jeg kan slå op på den her side. Eller en lille clips. Sidste år havde jeg både clips og post-its. Så når året er færdigt, så er den fyldt med clips og post-its og sider, der er lagt ind. Og jeg elsker det. Jeg elsker, at den her bliver mere og mere smadret. Altså første gang, den får pletter, nu har jeg haft olie på fingrene fra min ansigtsolie, så den har sådan lidt. Og det kan jeg tage af, og det er okay. Men jeg var sådan lidt, da jeg så det, åh nej, og omvendt, så er det også dejligt for din bog, der skal bruges. Og det er jo sådan, the first cut is the deepest, det er sværest, der hvor den får et bøjet hjørne, eller første gang. Så skønt at lave et æsler i den, skønt at gøre den levende ved, at man kan se, at du har fingrene i den. Jeg bøjer den her side hver dag. Og når dagene de er gået, så klipper jeg et lille hjørne af hernede. Men den her side er bøjet, det er den, jeg sådan skal ind på. Så er der et ugetema, og der er et månedstema. I den her måned er det feminin energi. Står der lidt om det. Du tager nogle noter til dig, din feminine energi. Det skal jeg gøre det i løbet af ugen. Jeg vil gerne lige igennem den her uge, inden jeg tager noter til det, for jeg skal lige finde ud af. Du ved sådan, kom over nytårsaften, lige lande 1. januar, og så lige sådan, jeg har ikke travlt. Jeg vil ikke stresse i 2024. Det kommer jeg lidt let til, så jeg har ikke travlt. Ugens tema hedder, hvad vil du være? Og den handler om, hvem du vil være.
fordi, og det står, så kan du sige, det er jo misvisende. Du skal læse den her, fordi den giver dig en dyb forståelse af, hvad det er, der sker, når vi laver to-do-lister i stedet for to-be-lister. Så det handler om at være human beings og human doings i den her uge. Jeg har udfyldt mine ting for i går og skal lave tingene for i dag. Nu er det tidlig morgen, og jeg glæder mig til at have den her i hænderne. Den bliver mit vidne. Den her røde bog bliver mit 2024 livsvidne. Der vil være ups and downs, der vil være svære tider, der vil være fantastiske tider. Men oven over det hele, der har jeg besluttet mig for, at det jeg gør i 2024, det er, at jeg ser efter den næste mulighed, der er for at være hende, jeg længes efter. Så jeg tror på, at mulighederne hele tiden er der, fordi det er de. Men du kan ikke tage dem, hvis du ikke ser dem. Så du skal se efter den næste mulighed, synes jeg. Og så skal du føre dagbog, lave kalender, noter, udfylde de ting, jeg beder dig om, registrere, hvor dit humør er i dag. Det er den sidste ting, jeg glemte at sige. Hver dag der er der termometer, hvor du ligesom kan registrere, hvor jeg er henne. Under 0, der er du i frostvær på kirkegården. Over 0, der er du i flow i solskin. Så en registrering af, hvor du er. Der er ikke noget forkert i at være i frostvær, så længe du trækker læring ud, og så længe du ikke bliver der. Så længe du ser det som en kontrast til hende, du længes efter at være. Fordi vi kan faktisk ikke komme tættere på hende, vi længes efter at være, hvis vi ikke nogen gange er andre steder. For så kan vi ikke se hende. Kun at have det godt, det lyder underligt, er ikke kun godt. Forstået på den måde, at det er nogen gange at ryge ned og opdage, jeg er lige kommet for langt væk fra hele mit flow, min proces, hende jeg længes efter at være. Så jeg skal gøre mere af det her, og jeg skal gå efter de muligheder, der er her, som jeg faktisk kan se ligger der. Så det handler om at se det. Det handler om at opdage, hvor du er. Du kan ikke ændre det, du ikke vedkender dig. Hele den her hjælper dig til det. Ha' det dejligt. Tak fordi du så med.